bare chilling på toilettet, det. Nå, men jeg tror bare, vi siger, så skal du bare 2 minutter kortere af pausen alle andre, så passer det. Okay. Bare skal ligge en ordentlig dogge. Nevermind. Den, jeg jabbede wrong. Den stacker med Curse of Weakness. Nevermind. Jabbede wrong. Okay. Tillykke, Dokke. Jabbing. Curse of Weakness igen. Vi er bare ikke længere. Jeg er noget med, den ikke stacker med Rogue. Den stacker med Unholy DK stå. Let's go! 5, 4, 3, 2, 1. Wire transfer. Polarization generator. Posey polarization. Sonic BA boom. Hange står klar Blasters. og hygger. Og så er der drill skis om 3, 2, 1. Driller. Activate inventions. Det virker virkelig meget. Ja, det er helt vildt. Det er helt vanvittigt. Det er halvdelen af stacksen eller sådan noget. Det er en anden fejl. Så er det jo kill. Wire transfer. Fandme for god, Oscar. Det er foothands, så er det KT. Foot blasters. Så er der drills om 3, 2, 1. Drills. Activate invention. Sonic BA boom. Kommer et color swap her lige om lidt. Det kommer nu. Kig på jeres farve. Soak circle. Posey polarization. Foot blasters. Mig og Oliver tager på tur. Jeg går først. Bap. Og så kommer der drills om 3, 2, Soak. Unstable En. shrapnel. drills. Sonic BA boom. Activate inventions. Det bliver sokket. Wire transfer. Ja, okay. Sonic BA boom. Kommer lige et color swap her. Same. Find jeres farve. Posey polarization. Void's explosion. Void's explosion. Void's explosion. Void's explosion. Samler vi os i vores grupper, og så er vi klar til color swap. Same. Her. Find jeres farve. Posey polarization. Der er jo dogge på tur. Hvor mange timer må jeg lige få, bro? What? Foot blasters. Det betyder, at den nok går ind i mig lige om lidt. Alle popper en defensive, og så er der drills om 3, 2, 1. Drills. Det er gamerpool der. Activate inventions. Sonic BA boom. Efter det her skal Fadbams og Sony blive. Fadbams popper den første. Jeg skal støtte noget på den. Jeg giver Fadbams noget, mens vi lige løber. Foot blasters. Resten er så drills på hjernen. De drills kommer om 3, 2, 1. Drills. Hvad er det flot der? Activate inventions. Sonic BA boom. Det næste, der kommer, det er et color swap. Det kommer nu. Kig på jeres farve. Same. Posey polarization. Foot blasters. Det er Sionzo, så er det Strox. Så skal Katie og Oliver stå på nogen. Stå på deres. Der kommer et L-drill som 3, 2, 1. Drills. Sonic BA boom. Activate inventions. Og så ikke blive sokket ind i lortet her. Gør jeres bedste. Får vi Oliver op bagefter. Wire transfer. Husk, det er rød op i toppen og blå på gate. Lad mig sætte posten. Ja. Sonic BA boom. Vi får et color swap her. Kig på jeres farve. Polarization Nu. generator. Nega Så det polarization. bliver nok rigtigt.
explosion. Sean, det lugter et kill, det her. Sådan ud, når det er. Void Ja. explosion. Fokus venner, det er et rigtig godt pull, det her. Void explosion. Void Husk, at explosion. rød er oppe i toppen på grøn, Wire og blå er transfer. nede. Find jeres grupper, og så har vi et color swap. Kig på jeres farve. Kig på jeres farve. Negapolarization. Rigtig flot. BA boom. Mig og Kig på Olaf marker. til Uganda. Jeg tror grøn side. Liquid blasters. Vi får drill som 3, Second 2, part. 1. Drills. Bagved. Ja. Ja, sorry. Kom på. Det er okay, det er okay. Bare få den sidste her. Bare bliv ved, vi har super Ja, DPS. det er super. Bare chill. Det eneste, I kigger på nu, det er orbs. Sonic BA boom. Ikke blive ramt af en orb. Er den død, eller hvad, gamers? Jeg bobler nu. Wire transfer. Bare for dræb den Fuck, hvor du fucking vildt, boss. Oscar. Get it, man! Let's go. Nice, sindssygt. Dude. Fuck, vi er vilde, mand.